vi i samarbejde med nogle af vores rigtig gode samarbejdspartnere lokket både en Ferrari, en Lamborghini og en Audi R8 hertil. Så kom og besøg os. Alle, der på dagen køber en vaskenøgle til 500 kroner for vask for 1000 kroner. Samtidig deltager du i lodtrækning om en tur i en af de små superbiler. Vi trækker en tur hver time. Der vil være kaffe til de voksne og slåsejs til børn. Vi glæder os til at se jer på lørdag. Hej, Freja fra Cykel Racing. Vi er oppe ved 7-Eleven på lørdag og fremviser elcykel med en vældig god rabat, minus 15% på dagen. Velkommen til Ud af Huset arrangement hos 7-Eleven med vores Citroën-modeller, hvor vi står med vores modelprogram eller noget af det. Vi har selv 10 ture på højkant i en Ferrari også. Det er lørdag fra 10 til 16. Her hos Bakkebiler glæder vi os rigtig meget til på lørdag, og vi vil blandt andet bidrage med vores nye marinemotor. Du vil kunne se vores nye Suzuki Vitara og vores nye spændende motorcykel, vores GSX 1000S. Så vi ses på lørdag. Hej, jeg hedder Claus. Jeg har flyveren af værktøj. Vi kommer på lørdag op på Morten op på Shell, og vi har en stor bil med fra Milwaukee med det rigtig lækker værktøj. Så har vi også nogle enkelte ting med for vores jagtafdeling, så jeg håber, at vi kommer op på lørdag og ser. Vi ses. Hej.